fællessang synger julen ind. Sikke dejligt, du lyder af jul herude. Er det ikke skønt? Johannes, har du ikke lyst til at komme med indenfor? Jo, meget gerne. Så kom. Jeg håber altså ikke, at dine fingre er blevet så kolde, at de ikke kan spille videre. Det er lidt koldt. Ja. Jeg vil gerne ind. Okay, men så vil jeg gerne sige tusind tak til United-koret for at synge os i gang herude. Og rigtig hjertelig velkommen her til Brorsons Kirke i København. Vi har simpelthen glædet os så meget til at synge julen ind med jer alle sammen her i kirken, og selvfølgelig alle